Kan man egentlig få sixpack, når man er i kalorieoverskud? Og ja, det kan du faktisk godt, men måske ikke på den måde, du tror. Lad du mærke til, hvordan jeg sagde tror, men sådan uden lyd. Det er vildt nok. Bugtaler. For når vi er i kalorieoverskud, så er det der, vi bygger bedst muligt muskelmasse. Og det betyder sådan set, at hvis du træner dine mavemuskler i et kalorieoverskud, så vil du også bygge mere muskelmasse på din sixpack. Og det vil derfor, når du kommer ned i fedtprocent, blive tydeligere. Og derved faktisk også være tydeligere ved højere fedtprocent. Men det er ikke sådan, du vil få den sixpack, du måske går og drømmer om, når du er i kalorieoverskud. Men du kan i hvert fald bygge en, der er endnu bedre end den, du har i forvejen, når du er i kalorieoverskud. Ofte så bliver vi nødt til, hvis vi ikke har fedtprocenten, hvor alle 6 mavemuskler er fremme og synlige, så bliver vi nødt til at være i kalorieunderskud for at tabe noget fedt og kan vise sixpacken.